Og det er musikudvalget undercover. Denne vej, så står der. Ja, I er lige ved at parkere. Ja, det kan man også se. Det grønne telt. Ned til at komme. Det er hårdt at være lejr, så ja, det er undercover. Hov, der er også nogen herovre, der er ved at komme den forkerte vej. I skal lige omkring det grønne telt. Det tror jeg ikke, du ønsker. Og LLU ved ikke det. Kasper, jeg kalder dig Kasper. Det så må I gerne høre igen. Og vi har lige nogen, der er ved at få den forkerte vej. Det er tiswalk her. Jeg har simpelthen ansvar for alt for mange mennesker nu. Hvordan kalder man forstærkning? Forstærker. Forstærkning. Her har vi et LLU medlem. Man skal aldrig spørge om lov, sådan noget. Det skal man bare gøre. Ja, det er godt. Det har vi fået. Jeg kalder dig Kasper. Vi har fået ordre om, at I skal gå omkring det grønne telt. Vil godt lige sige tak? Vi vil gerne sige tak. Tak til Lejr, og de vil ikke sige, hvem de er. De er ikke. De er anonyme. De har ikke fået lov. Cut.